Den her video blev sponsoreret af MCN Freedom. Link er i beskrivelsen. Okay, velkommen til episode 2 igen. Velkommen til. Ja. En ny video. Ja, hvad? Hvorhen? Jeg er på vej, sådan gået lidt tilbage-agtig. Og du er der, eller? Hej. Hej. Kan du give mig din, kan du give mig de tre, så skal jeg lave fuck på til dig. Jeg har også en masse kul, hvis det er. Jamen, det har jeg også. Bare giv mig alt dit kul. Jeg laver et fuckled af det her. Skal ikke? Jo, jeg har en stack og 4 nu. Og jeg har en stack og 16, så jeg tror, vi har nok. Bare behold det der, jeg har noget. Og det er dem, der er sådan meget. Altså, skal du også have nogen fuckler? Kan du godt. Eller det vil jeg da gerne. Hvor er du henne? Jeg er over hak jer. Jeg er gået lidt længere ind i grotten. Nå, men Det er også. Ved du, hvor han er, Magnus? Nej, det er hun. Jeg er slankt ned i en grotte, men jeg ved ikke lige, hvor han er. Jeg tror, min stenpickaxe, den er ved at blive brugt. Der er en, der går derovre. Hvem er det? Det er nok andet, som så. Ja. Ja, okay, her er en ting, jeg har en masse til dig. Du får dem her, så får du dem der. Tak for det. Det er fedt nok, du får XP af mig. Ja. Jeg har 42 jern nu. Åh, der er også en... Seriøst? Mm. Så vi næsten lave fuld armor til 2. Jeg har 14. Hallo, holy. Jeg har masser af kul. Jeg har sådan også lidt kul. Jeg har ikke masser, vel, fordi jeg lige har brugt alle sammen på fakler. Ja, jeg har også kun 16. Okay, ja. Det går nok, jo. Jeg har 12. Okay, nu ender den her mine. Jeg har 17, ja. Eller 17 kul. Åh, jeg tror, jeg er en fakkel. Hvorhen kan man se, hvad... Hvordan kan man se, hvor højt man er oppe, altså Y-koordinaten? Det er Y. Lige når der er en, der hedder 40 der, hvor du kan se den. Altså 41? Der er 40,000. Nå, der, og nu er det 39, okay. Ja, det er dem. Øj, men hvor er det, vi kommer fra? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Nej, du er ikke her, du har noget. Du er heroppe fra, tror jeg. Ja, du er heroppe, og så skal vi op her. Nej, Magnus, hvor kom? Jeg ved, hvor det er. Jamen, det er bare en stor... Hernede, det her. Jamen, fordi det var her, vi smadrede lavaen. Nå ja. Og vandet. Så der var lava der, eller hvad? Ja. Yeah. Og så er vi... Smadrede den. Åh, fuck, vi svært gik i stykker. Ja. Sådan. Og så er det hernede i mit hul. Vi skal lave en masse irons. Åh, der kommer en baby-zombie. Baby-zombie? Den er en skovl. Der er så spider. Den havde en jernskov. Et liv. Jeg har et liv tilbage. Med mig har du 8%. Det herovre. Jeg har et liv. Se, du deroppe min miner. Så vi, vi behøver ikke noget kul lige nu, fordi... Jo, masser af kul. Det tager bare. Det går bare, jeg dør, fordi et slag med, så du har et liv. Hvor er det henne? Der. Nå ja. Okay, så... Så der lige fuckler rundt omkring, så der ikke spawner mobs. Ja, det... Det har jeg sgu. Der er spider. Der er 2. Nu kommer lidt ned til mig. Jeg fik en jernskål for den der baby zombie der. Der er mere iron. Åh, der er zombie. Nu har jeg ikke mere pickaxe tilbage, nu har jeg kun et liv. Okay, hvordan kom I derhen? Hvor der? Der er bare en vej. Der er sådan en zombie, endnu en zombie herinde. Au, hvor sagde du det var? Ja, det gør jeg også. Hvor meget procent? Au, hvad er det du? Du dræbte mig, Anton. Lol, what? Jeg troede ikke, det var PvP. Kan vi ikke bare alle sammen gå i lukker? Det er sgu da ikke, William. Hvad? Hvorfor har du fjernet det der med... Det har han heller ikke. Det er fordi, det har jeg heller ikke, det var kun i spawn. Det var lige starten, da vi var i den her village bytte. Jeg er nede igen. Jeg er nede. Har I mine ting? Jeg har ikke noget. Jeg har noget kul, men det er ikke har. Nej, jeg har ikke en skid. Jeg har alt det nu. Nej, jeg har ikke en skid. Jeg har et liv. Jeg tager den her. Fuck det. Hvad vil du have af det? Jeg vil gerne have min pickaxe. Og så nogle fakler. Okay, der er en creeper her nu. Åh nej, der er 3 zombier. Jeg har ikke en skid. Det er heller ikke et liv. Er det ikke nogen, der er med mere nu? Jo. Der er også... vi kan også bare lige tage det jern her først, hvis det var. Åh, så er vi sammen. Jeg synes, der er jern over det hele. Jamen, jeg der er guld hernede, dreng. Hvor? Ja. Jeg kommer altså til at tage sådan noget råt kød, så nu har jeg ikke så meget.
Prøv at komme sig op her. Der er meget, meget jern her også. Der er også guld her. Jeg har ikke en pickaxe, og jeg ved ikke, hvordan man kommer op. Jamen Magnus, nu skal jeg vise dig det. Du. Der er en lager. Vores Stig var jo herovre. Ja, der er en heks hernede med en elixir i hånden. Sæt en fakkel. Jeg har lige sat en fakkel på det her. Kom med her, Magnus. Giv mig da guld, guldrøde. Ej, kom her. Jeg er godt fra, okay. Der er godt nok meget jern. Her. Så lige ved på, at vi godt kan finde hinanden. Ja, en trap. Det sætter også sådan fire fakler der, hvor trappen er, så kan vi ved i det. Okay, godt. De står i sådan en firkant. Jo. Okay, der er nede. Jeg har ingen idé, hvor I er. Jeg er ikke ved der, William. Jeg er langt væk. Du er bare en kylling. Okay, jeg tager den. Der er jo vanskelig. Ja, der er jeg. Jeg tænker, vi skal tage opad nu, fordi da jeg spawnede, der var det også nat. Der er zombier med jernsvær i hånden. Faktisk, hvor er du henne? Jeg kan godt hakke jern med en træpickaxe. Nej. Jamen, så må vi ned og hente det her i anden omgang. Jeg har noget. Der er også et stykke ind bagved. Der. Okay, skal vi bare være... Jeg spiser ikke, fordi vi skal op og sove, så det er lidt meget. Jeg skal op. Ja. Der er vildt... Får man fuld mad og fuld liv, når man... Jeg sover, ja. Seriøst? Ja. Det var godt. I hvert fald liv. Eller der er en lille mand her. Jeg var også slået ihjel. Vi lader bare dræbe ham. Vi skal også lige dræbe alle de der villagers, så de ikke kommer op. Hvad hele fuck, han har meget liv. Han har mega meget liv, han har. Ja. Så du. Oj. Du har min skelet. Ind. Nej. Oh, nej. Jeg kunne høre creeper. Kom til den. Åh. Er spawner du herinde? Din ting ligger du lige udenfor. Tag din ting. Åh, jeg fik ikke min svær. Fuck, I er egentlig dårlige til det her. Vi er allerede. Nej, jeg ved nej. Wow, vi er gode. Ja, jeg ved det. Kom, William, for satan. Hvordan kan de komme ind? Det er meget, hvis du står på et pressure plate. Nej, det var... Pusser. Oh my god. Fuck, har vi ikke allerede været døde 3 gange? Jamen det går heller ikke særligt. Sov også godt. Ja, sov. Ej, der er nærhed, der er zombier i nærheden. Jeg skal godt nok, Vi skal nok med zombier, eller skal vi ikke sove? Kan jeg ikke få et svær? Med mindre i, Bare lave et. Jeg har 58 jern derovre. Jeg har lavet lidt stensvær, eller? Jeg har lige præcis nu. Okay. Jeg er simpelthen kan lade være med at dø mere nu. Ret noobet. Ja, det er faktisk ikke særlig godt. Vi plejer ikke at dø så mange gange. Så er vi sådan en video her, og det går. Au. Au, det er også fordi vi er på hard, jo. Ja, okay. Vi tager lige de zombier. Oh, holy. De kommer over det hele, de der zombier. Ja, jeg har lige slagt dem. Okay, hvorfor kan jeg ikke slå den her mob? Oh, fuck. Ja, der er ikke nogen mob, Magnus. Jamen, det er fordi jeg lagget. Au, nu dør jeg. Nej, det gør du ikke. Ej, det gør jeg i hvert fald ikke, fordi jeg skal... nej, zombie. Det gør jeg. Jeg synes, vi skal ind nu. Jeg synes... Pssst, fuck, vi er gode. Mig. Magnus! Nej, skal du... Ind! Nej, jeg blev lukket ud! Jeg dør! Kom nu! Nej, det går godt. Vi er ikke så gode. Er I inde? Altså, vi skal ind nu, Okay, lad os komme ind. Shit. Nu bliver vi hen og sov. Hallo, prøv lige at kigge her på mig. Det kan vi ikke, der er zombier. Hallo, prøv lige at kigge på mig. Skal vi ikke lave en aftale om, at vi ikke dør mere nu? Ja, jo. Jeg har 17 jern nu. Al vores jern, hvor er det henne? Det døde vi nu. Der er noget en jern. Ja, deroppe i den anden kiste. Der er 17 jern. Skal jeg gøre sådan, at vi har fire nu, skal jeg? Vi må ikke dø mere nu, okay? Nej, det gør vi ikke. Jeg har lige dræbt 2 zombier, kom. Jeg tror, vi kan sove. Ja, nu kan vi sove. Anton, ind! Anton, sov. Åh, GG. Sov nu, Anton. Jeg sover også, for helvede, slap mig. Så. Lol, du får ikke liv af det, lol. Nej. Det gør man ikke, når den er hard. Jeg tror, den gør. Jeg har den i hvert fald gjort. Fordi den
når den starter, så den ikke bare... Skal vi lave udstyr til os som det første? Ja, bare stenudstyr, okay. Ja, mhm. Okay. Hvem vil have sko? Der er mere jern, der er noget nu i den anden. Der er 64 jern. Jeg kaster sko, jeg kaster sko mellem jer. Okay, det var tiden for den anden episode. Så ja, vi ses bare i den tredje episode. Hej hej. Hej hej.